5.000. Det er 6.000. Og hvis du ikke har det, så er det bare... Men jeg har dem ikke. Jeg har altså kun de 5.000. 6.000. Så er der kaffe. Værsgo. Vi holder resten. Du skylder mig 6.000. Ja, kom med dem, eller... Hvad så? Hvor er mine penge af? Hvad for nogle penge? Det ved du godt. Jeg skal have mine penge. Nu! Jamen, jeg har ikke de penge. Det var nok ærgerligt. Hva? Nej. For 2 kilo, så kan jeg godt lave den der. Det er ordentligt. Hvad laver du? Hvad er mine 2 kilo?